pappas ser det. Nej, vad säger du? Ja, det går roligt. We are going white, not black. Og det blæser også op og det hele nu. Ja, det kommer godt nok stærkt. Ja, to. Ja, for satan. Ja. Det er det er nok lidt flere lignebåde der, ja. Og specielt sådan lige 17-19 fod. Ja. Ja, de er lidt svære, fordi at er lidt længere, så er der lidt mere. Vi har regnet ud, at der ligger nok i stedet for mellem 100-150 millioner både motorer og fiskeudstyr. Og vi står altså på en af bådene sammen med Lars, og langt på det, og men det. Der er ikke så meget, man kan gøre ved det. Nej, altså, at man bare styrer, ikke? Og hvis man har propellen. Ja, propellen kan ikke... Altså, man kan få mere stabilitet ud af det. Nej, nej. Kan man ikke? Så skal man have større roer, ikke? Og det er jo bronchmotoren, der bestemmer det. Og så skal man sætte motoren længere ned. Så kan man styre det lidt bedre. Okay. Så har man så bare et problem, så har man ikke noget fart i båden. Nej. Og den sejler helvede til. Ja. Så selvfølgelig gør man ikke det. Nej. Så motoren så hold op, så må hun mulig. Havde I forresten prøvet at høre det ved og kode de der C-Star Solutions? Den der styreboks i dag. Har I prøvet at kode der? Nej. Nej. Er det elektroniske skiboks? Var det TP, der er den for? Ja. Det var fandme også kun 1 minut.
holde balancen sammen. Jeg skal ikke se. Vi har i hvert fald fange en. Det er måske... Nej, jeg tror ikke... Det er så, hvad DMI kalder 4-6 sekundmeter. We'll be right back.
kommer lige til at glide op ad kanten. Skyde på 3-4 meter, Kim. Det er 15-2. Så er det ikke det. Ja, så har vi...